Okay, så kan jeg lige komme herop, så kan du gå ind derover, så okay, går jeg ind herover. Okay, så løber jeg lige herop. Jeg løber herop til den her indgang, og så mødes vi inde på midten. Mega sejt. Okay, og så kan man lige lave den her. Og tjek det her. Hey, Hugo. Hvad er det der? Hvad for noget? Det er et skilt. Ja, og der står indgang kun her. Må man så kun bruge den indgang? Åbenbart. Rita, prøv lige at se. Der er skilte over det hele. Der er nogen, som vil bestemme, hvordan vi skal lege. Ej, hvad for noget? Altså, i Hugoland, der plejer man jo om at lege præcis, som man har lyst til jo. Hvad er det for en Dr. Trald, som sætter skilte op og vil bestemme, hvordan vi skal lege? Det er sabotage. Ja, du har ret, Hugo. Det er ret mystisk. Det er rigtig mystisk. Men Hugo, måske vi godt kan prøve at lege alligevel, og så se, om det stadigvæk er sjovt. Ja, okay, vi kan da kun prøve. Er du klar? Så skubber jeg. Ja, jeg er klar. Dut. Sådan. Der står gyng kun til denne streg. Okay. Rita! Shhh. Hvad? Man må ikke grine, når man rutsjer, står der. Helt ærligt, Hugo. Det er så for kedeligt, når man ikke må grine på rutsjebanen. Det er ikke mig, der laver reglerne, Rita. Ej, jeg ved det godt. Leg i sandkassen forbudt. Hvad? Skiltet! Altså. Rita, min numse kan ikke være der! Ja, og jeg kan ikke være der for din numse! De dumme skilte, altså! Ja, det er vildt kedeligt med alle de der skilte. Rita! Ja? Nu fjerner jeg dem, altså! Åh, nej, Hugo. Prøv lige at se derovre. Lad mig se. Der står, skiltene må ikke fjernes. Var det bare dumt. Hvem kan finde på sådan noget? Det ved jeg ikke. Altså, vi kunne i hvert fald aldrig finde på at sætte sådan nogle skilte op. Vel, Hugo? Rita, du er jo genial. Vi skal bare lave nogle nye skilte. Kom. Hvad? Ja, okay. Så skal vi bare lige have den her sat op. Man må ikke grine, når man rutsjer. Man skal grine. Det er forbudt ikke at have det sjovt. Leg i sandkassen forbudt bliver til. Nej i sandkassen forbudt. Hængekøjerne må kun benyttes af voksne, hvis børn ikke gider. Børn må ikke tegne på væggen. Nå, et grimt ord. Sådan, børn må tegne på væggen. Gynd kun til denne streg, som er helt heroppe. Og den kan jeg bruge. Haps. Her bestemmer de voksne. Ikke. Æder. Hugosavl. Vær stille bliver til. Vær vilde. Indgang kun her. Eller her. Eller her. Eller her. Eller hvad med her? Hugo, det er genialt! Yeah. Nu betyder alle skiltene, at vi må lege præcis, som vi har lyst til. Ja, yeah, og man må ikke fjerne den, for der står, at skiltene ikke må fjernes. Yeah. Men det er altså stadigvæk lidt mystisk, hvem det var, der satte alle skiltene op i første omgang. Rita? Ja? Prøv lige at se her.
Al, en klam cigar, puhader. Rita, måske så tilhører den den, som har sat skiltene op i første omgang. Jamen Hugo, så er det jo et spor. Vi må passe godt på den, så vi kan løse mysteriet om, hvem det er, der er en Dr. Træls og laver sabotage. Ja, det er en død god idé, men Hugo, først så synes jeg altså, at vi to skal gå over for at gøre det, vi kom her i Hugoland for at gøre. Vi skal ud og lege! Yeah! Woohoo! Ej, det bliver så bare mega sjovt at spille minigolf, Delekaj. Ja, det bliver mega hyggeligt. Prøv at se, Hugo. Prøv at se mit slag. Wow! Okay, så prøv lige at se den her. Nej. Ja, yeah, jeg kan også godt. Ja, det er da en sikker vinder. Ja. Yeah. Prøv lige at se derovre, Delekaj. Ja. Alt det byggerod over på minigolfbanen, altså. Så prøv at se der, Hugo. Der står, her bygges et stort og nyt parkeringshus. Åh, nej! Hvad er det for en Dr. Trælsom, at der kan finde på det? Ja, det er meget mystisk. Det er sabotage! Det er, hvad det er! Kom, Delekaj! Hjælp mig med at fjerne alt det her byggerod, altså! Jo, men Hugo! Vi skal fjerne det hele, inden at det ødelægger minigolfbanen! Jo, men Hugo! Hugo! Nej, Hugo! Hugo, man må ikke bare fjerne byggematerialerne. Nå. Men hvis vi nu skubbede lidt til tingene, så kunne vi jo spille udenom. Delekaj! Ja? Jeg har en idé! Kom, jeg bare lige have fjernet her. Så, okay, og så hvis man så lige, og jeg flytter den her, så rejser den her op der, og så ligesom oh, ja. Der. Yeah! Okay, og så kan vi lige komme herover. Jamen. Ja, sådan. Og kommer den her herover. Sådan der. Ja. Wow! Ej, det er lille Hugo der. Yeah! Hugo der. Jeg faldt ikke. Nej, det var godt. Så kunne man bare lave den her. Og så kunne man bare lave holding run. Hey! Hurra! Okay. Lav den her, og det er lidt af en bazooka. Det kunne være rart, hvis man var mere end ensom, at der gjorde noget. Ja, jeg kan da lige så. Okay, så dem herover, så kan man lige lave sådan en tryllenummer herover. Så, og så mangler vi bare lige. Tada! Er den ikke flot? Jo, den er sørmeblød flot. Men lille Hugo, hvordan virker den? Jo, nu skal du se. Først så skyder man bolden igennem den her, sådan siger bare sådan. Og så kommer den ud der, og så kommer den opad på den der, og så ned i hullet, og så. Er det ikke sejt? Og så kommer den over på dem her, over til. Og så over på den der, og så over den der, og så bliver det hul i one. Yeah! Det er simpelthen rigtig flot lavet, lille Hugo. Du skal skyde først. Nej. Ja. Jamen, er du sikker på, at du ikke vil? Nej, du må gerne, for du er min gode ven. Jamen, Hugo, jeg ved ikke rigtigt, om jeg tør. Jo, du tør helt sikkert rigtig godt. Jamen, giv den gas, Delekaj. Kan jeg lige nå at sidde lidt ned? Nej, skyd nu bare, Delekaj. Kom nu, jeg glæder mig. Er du klar, Hugo? Ja! Wow! Fanget! Hokus! Pokus! Frikadella er seje! Ja! Hvor er Hugo? Hvor er du god, Delekaj! Ej! Minigolfbanen er jo blevet 100 gange sjovere, end den plejer at være. Ja, yeah, gos! Jo, high five! Det er altså stadig mystisk, hvem der kan finde på at smide alt det rod her. Ja, hvem pokker finder på at bygge et parkeringshus lige her oven i minigolfbanen? Oh. Delekaj! Ja? Prøv lige at se, hvad jeg har fundet! En mobiltelefon? Ja!
Hvem pokker slaver sådan et monstrum med på ferie i Jesperhus? Dellekaj! Ja? Måske så tilhører den den, som har smidt alt skraldet her. Og så vil bygge et dumt parkeringshus. Nå ja. Jamen så er det jo et spor. Så skal vi passe godt på den, Dellekaj. Ja. Så kan vi løse mysteriet om, hvem der vil prøve at sabotere Jesperhus. Ja. Men Hugo, før vi løser mysteriet, kunne du så ikke tænke dig at prøve en tur på minigolfbanen? Jo. Ja. Jeg vil have en tur nu. Ja, så sætter jeg mig hen og tryller. Ja, du tryller. Ja. Så skyder jeg. Okay, okay. Jeg passer lige på sporet. Er du klar til at skyde, Hugo? Så kan man spille Snake. Nå. Godt. Er du klar, Hugo? Hugo! Så skal man spise dem der. Nå. Hugo! Er du klar? Så tryller jeg. Hvad? Er du klar til at spille? Jeg passer lige på sporet. Okay. Men skulle vi ikke spille minigolf? Jo, jo. Nå jo. Er du klar til at trylle derovre? Ja, jeg er klar. Du siger bare til, når du er klar. Jeg er klar, Hugo. Hugo, jeg er klar. Man kan ikke sætte den på pause. Nå. Bare lige være klar, så kommer jeg lige om lidt. Ja, og så. Ja. Ew. Er du klar til at skyde, Hugo? Jeg er født klar. Så sjovt at komme i badeland, Romkugle. Jamen, jeg har også glædet mig hele dagen. Ved du, hvad jeg skal i dag? Nej. Jeg skal ud og prøve det der vandfald. Åh, det vil jeg også prøve. Ja, så kan man få masser af vand i hovedet. Åh, ja. Så kan man også komme op og prøve den der vandrutsjebane. Så bliver den bare... Wow! Det lyder fedt. Så vil jeg også over i boblebadet, for det er faktisk set frem til hele dagen. Kan man sidde og nyde det gode vejr og stilheden og... Romkugle? Hvad? Kan du høre noget, Hugo? Der er slet ikke noget plaskeri her. Nej, der plejer at være meget mere støj her. Hey, hvad så nørder? Skal vi bade? Jeg er mega klar på at bade. Skal vi bade nu? Badelandet er lukket, tror jeg. Du kan godt droppe det, rødspætte. Hvad? Der er slukket for vandet til vandrutsjebanen og til boblebadet og til vandfaldet. Hvad? Ej, det er da mega unfair. Hov, kan der noget med det der skilt at gøre? Romkugle, kan du ikke lige læse det højt? Okay. Vandet er lukket. På grund af støj? Hvad? På grund af støj? Jeg står her. Jeg har aldrig nogensinde støjet i hele mit liv! Altså, hvis ikke man må larme i badeland, så er det overhovedet ikke sjovt at være her! Altså! Nej, overhovedet ikke! Overhovedet ikke! Jeg synes altså, vi skal gå indenfor og se, om der også er slukket derinde. Tror jeg også, der er lukket indenfor? Der må ikke være slukket derinde! Der er kun én måde at finde ud af det på. Væk på mig! Så. Vi skal Kom finde nu, ud af det! Ja, jeg er her nu! Der er der altså også slukket. Ej! Øv! Det er så ikke sjovt, når det ikke plasker og sprøjter. Hvad er det for en Dr. Træls, der kan finde på at slukke alt vandet? Ved ikke, men det er så en smule mystisk. Ja. Det er sabotage. Det er, hvad det er. Ja. Mm. Men prøv at høre, venner. Vi kunne måske godt bade lidt alligevel, selvom det ikke plasker. Hvordan det? Jamen, vi kan da prøve os lidt frem. Det kan være sjovt alligevel, jo. Ja, okay. Kom. Okay. Kom, Hugo. Jeg tror altså ikke helt, jeg forstår. Er det sjovt? Au. Kom nu afsted, rødspætte. Ja, jeg er på vej. Så prøv dig selv at gøre det, hvis du er så klog. Rødspætte. Hvad? Prøv at gøre det på maven. Okay. På mausi. Og sådan der. Nej, nu ligner hun stejl. Jeg synes, hun ligner lidt en væl. Okay, rødspætte. Ja. Okay, du puster, okay? Ja, okay. Og så sprøjter du romkugle. Okay. Okay, så laver vi boblebad på den måde. Sprøj, pust, pust, sprøj. Sprøj noget mere. Og bare pust. Det er boblebad. Pust, sprøj. Måske skal du hjælpe din lidt romkugle. Hvordan? Giv en lille skub. Ja. Det gør jeg, Hugo. Kom så, romkugle. Ja. Kom så. Yes. Ja. Okay. Ja. Bare skub.
Kom, skub mere til. Jeg skubber. Det så ikke sjovt ud. Var det sjovt? Nej, det var ikke sådan mega sjovt, Romkugle. Altså, det er jo ikke sjovt, når det ikke plasker. Nej. Det er så super kedeligt, det her, Romkugle. Ja, jeg ved det godt. Men hvad vil du have, jeg skal gøre? Det var altså bare overhovedet ikke særlig sjovt, det der. Nej, det er ikke sjovt, når man slet ikke kan plaske. Nej, det går sindssygt langsomt. Man kan overhovedet ikke køre hurtigt. Ja, du lander jo bare sådan... Fip. Jeg har en idé, præcis. Venner. Hvad? Hvad? Vent her. Hvad skal du, Hugo? Vent der. Altså, nu. Hvad skal? Jeg ved. Nå? Underligt. Se, hvad jeg har fundet. Nej. Hvad er det? Jeg har helt selv lånt Ritas skateboard. Er det der Ritas skateboard? Ja. Åh, det er mega sejt. Ja, det er ret sejt. Så kan vi bare proppe det på rutsjebanen, og så kan man bare lave sådan... Woo! Åh, det lyder som en god idé. Ja. Okay, jeg synes, Rødspætte skal gøre det så. Okay. Hun er den seje os alle tre. Ja, du er så sej, Rødspætte. Ja, du er virkelig sej, Rødspætte. Ja. Har du lyst til at prøve, Rødspætte? Selvfølgelig har du da det. Ja. Det er da bare at sætte op på den, og så... Woohoo! Okay, lad os tælle ned for tre. Tre, to, en. Okay, prøv lige vælge, prøv lige vælge, prøv lige vælge. Hvad nu? Altså, det er måske godt, hvad jeg ikke så alligevel. Hvad? Ah, men det er også fordi, at jeg faktisk er kommet til at sluge mega meget det der klorvand, så jeg har ondt i maven. Hvor er det altså bare træls, at der er en, der er så sur og først saboterer Hugoland, og så også bagefter minigolfbanen, og nu har slukket alt vandet i badeland. Hvem kan være så sur? Hey, en sko. Hvad? En sur sko? Nej, Rødspætte. En sko kan altså ikke slukke vandet. Klaptorsk. Nej, klaptorsk kan heller ikke slukke vandet. What? Prøv lige at se, hvad jeg har fundet. En sko. Det var altså mig, der fandt den, Hugo. Det er et spor, Rødspætte. Måske så tilhører den, som er det, der har lavet det her mystiske mysterium. Ja, det kan godt være, men det var altså mig, der fandt den. Ja, mega godt fundet, Rødspætte. Wow! Ups. Yeah! Det var mega sjovt! Det vil jeg også prøve, så! Det vil jeg også prøve! Kom, Hugo! Mødes her om to bananer. Og nu er der gået mindst en hel klasse. Psst. Hvem der? Rita. Rita, det er mig. En vandrende pind. Sådan en har jeg altid drømt om at møde. Altså, Rita. Rita, det er bare mig, altså. Er det bare dig, Hugo? Yeah. Hvorfor sniger du dig ind på mig på den måde? Rita, vi har et mysterium, som at der skal løses. Og den bedste måde at løse et mysterium på, det er ved selv at være mystisk. Og ikke mindst at bruge sådan en her. Wow, hvad er det? Det er en lup. Det er sådan en, som alle vi store detektiver, vi bruger. Kan du slet ikke huske, at heroppe i Hugoland var der en, der satte en masse dumme skilte op, så det slet ikke var sjovt at lege? Jo, det kan jeg faktisk godt huske. Og nede på minigolfbanen var der en, der var i gang med at bygge et dumt parkeringshus. Oh.
Og i Vandland var der en, der havde slukket for vandet, så man slet ikke kunne få lov til at plaske. Ja, det er faktisk ret mystisk alt sammen. Det er det, jeg siger, Rita. Det er et mysterium. Der er en, som saboterer Hugoland, minigolfbanen og Vandland. Vi skal have fundet ud af, hvem det er. Mm. Og hvordan gør vi så det? Elementært, min kære Rita. Vi skal bare bruge denne lup, og så de tre spor, vi har fundet. Nu skal du bare se. En cigar fra Hugoland. En mobiltelefon over fra minigolf. Og en sur sko over fra Vandland. Puha. Hvis vi finder ud af, hvor alle tingene kommer fra, så kan vi finde den skyldige! Yay! Ja. Og hvad så? Ja, hvad så? Ja, hvad gør vi så med sporene? Ja, det ved jeg nok ikke, Rita. Nå. Hey Hugo, jeg har fået en mega god idé! Hvad? Altså, vi kunne jo prøve at tænke os om, om vi kender nogen i hele Jesperhus, der kunne finde på at have tabt en sur cigar, en telefon og en gammel lugtesko. Yeah. Og hvis der så er det, så har vi jo fundet den skyldige! Rita, det er jo genialt! Lad os få de mistænkte på tavlen! På listen over mistænkte har vi Ida fra YouTube, Dele Kai, Raven Rita, Kaptajn Romkugle, Aberne Sig og Sak, og en sød lille afro, og Kaptajn Rødspætte, og så er der mig. Og til sidst har vi alle blomsterpigerne. Vi kan i hvert fald starte med at udelukke mig. Det kan ikke have mig, der har gjort det, for jeg er så sød. Ja, og så kan vi også godt starte med at udelukke mig, for det kan heller ikke være mig. Men Rita, hvordan ved jeg, det ikke er dig? Hugo, hvordan ved jeg så måske, at det ikke er dig, der har gjort det? Så sagde vi jo, det ikke var os to. Ikke også, Rita? Jo, det gjorde vi nemlig. Så synes jeg, at vi skal starte med Ida fra YouTube. Ja, jeg altid synes, der var noget lusket ved hende, Ida. Men Hugo, den her gamle murstens telefon, den kan altså ikke gå på YouTube. Nå, jamen, så kan det jo ikke være hende. Hvad med Sig og Sak? Jeg vidste det. De er altid ude på at lave nørstreger. Ej, prøv lige vent, Hugo. Fordi Sig og Sak, de kan jo ikke tale. Og de kan i hvert fald ikke stave eller skrive, så de kan jo ikke have lavet alle de der skilte over i Hugolandet. Så kan det ikke være Sig og Sak. Hvem skal vi så vælge, Rita? Hvad med havfruen? Ja, det er garanteret havfruen, som er, der har gjort det. Men Hugo, havfruen har jo ikke nogen fødder, så hun kan ikke gå med sko. Nå, nej. Og hvis de snakker med mobiltelefon under vandet, så er det bare lyde sådan blop, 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 blop. Hallo, jeg er en havfrue. Hugo, hvad med piraterne Romkugle og Rødspætte? De kunne altså godt have fundet på det. Ja, det tror jeg også godt, de kunne. Ja. Fordi de er bare sådan nogle rigtig skøre pirater. Ja, det er faktisk rigtigt. Men Hugo, det er vist nok noget med, at man ikke må ryge inde i piratkroen. Blomsterpigerne! Ej, Rita, det kan altså ikke være dem. Hvorfor ikke, Hugo? Jeg tror altså godt, de kunne have fundet på sådan noget. Ej, det kan det ikke, Rita, for de er søde og fine kjoler på, og smukke og dejlige og søde. Ej, Hugo! Rita, det er ikke dem! Så er der jo kun én tilbage, Hugo. Ja. Så det kan kun være Dele Kai! Det er ham, der er Dr. Træls! Selvfølgelig! Han går jo med sko! Men Hugo, Dele Kai, han ryger jo ikke! Jamen, måske så smugryger han under M-hatten, når han steger frikadeller! Ej, tror du virkelig det? Ja, der er altid røg i hans køkken. Det er det perfekte alle balle bi.
Men Hugo Dellekaj har jo ikke nogen telefon. Nej, Rita. Ikke længere, for telefonen er jo her hos os, ikke os? Hvad for noget? Ja, det er Dellekaj, der står bag. Jeg er 100% sikker. Prøv lige at se det falske smil. Ja. Yeah. Ej, jeg synes altså, Dellekaj er ret flink, Hugo. Der er noget lumpen ved ham. Vi bliver nødt til at udspekulere ham og finde ud af, hvad han er ude på. Altså, Hugo? Mm. Hvorfor er det, at vi ikke bare følger efter Dellekaj ude i virkeligheden? Rita, så vil han jo bare kunne høre os, når vi knaser chipsene. Det går jo ikke vel, fjollegøj. Desuden er det federe i 3D. Jeg skal se, hvad overvågningskameraet har opfanget. Okay. Hov, der er han. Rita! Hvad? Prøv lige at se der! Han vil garanteret gå på græsplænen, og det må man ikke i Jesper Hus. Ej, Hugo, man må altså gerne gå på græsplænerne i Jesper Hus. Hvor skulle man ellers gå? Nå ja, det havde lige glemt. Rita! Hvad? Prøv lige at se! Han går til Hugo-scenen der! Ja? Så vil han bare lave Hugo-show helt uden Hugo! Sådan en Dr. Træls, altså! Puha! Nej, han gik forbi. Ja, han gik lige forbi. Han er stoppet op, Rita! Ja? Hvad må han lave? Ej! Skal vi ikke lige spole tilbage? Ej. Han klæder sig selv i numsen. Ja, det kan jeg godt se. Ikke til. Ej. Hugo, helt ærligt. Igen. Igen. Ej, Hugo. Igen. Hugo, helt ærligt. Skal vi ikke tage at komme videre? Ja, okay. Så. Rita! Ja? Nu har han gået ind på toilettet! Og nu vil han sikkert stjæle alt toiletpapiret og kaste det ud over det hele, så Jesper Hus bliver til et stort toilet! Hugo, jeg tror altså bare, at Dellekaj skal på toilettet. Jeg vidste det. Dellekaj har altid været en fin fyr. Ja. Det kunne ikke have været ham. Mm-mm. Men så må vi jo tilbage til sporene. Ja, det må vi. Åh nej! Alle sporene er blevet væk! Vi har alt for travlt med at holde øje med Dellekaj, at sporene er forsvundet fra næsen af os! Åh nej! Hvad skal vi så gøre? Hey! Prøv lige at se derop! Der hænger et andet overvågningskamera. Måske vi kan spole tilbage, og så kan vi se, hvem det var, der tog sporene, mens vi sad og så på fjernsynet. God idé, Rita. Se, Rita, det er os to. Ej, vi sidder og ser en video. Er os, der sidder og ser en video? Det er til at blive helt svimmel af. Ja. Oh, vent! Nu kommer der nogen. Ej, hvem er det? Det er en tyv! Prøv at se! Han stjæler sporene! Rita, vi bliver nødt til at få fat i sporene! Ellers så finder vi aldrig ud af, hvem den Dr. Træls er! Du har ret, Hugo! Prøv at se! Han løb den der vej! Vi må indhente ham og redde hele Jesper Hus! Ja, vi må så afsted! Glemt mit loop! Skynd dig nu, Hugo! Ja, jeg kommer nu! Nej, nu er han alt for langt væk! Nu fanger vi ham aldrig! Og jeg fik ikke engang lov til at bruge min loop til noget som helst! Det er en brandgod idé, Hugo! Helt lige med den der! Hvad? Au, for pokker! Ja, du ramte ham, Rita! Wow. Kom, lad os tage ham med tilbage til hovedkvarteret. Ja! Yeah.
Dumme 20 knægt. Nå, så det er dig, der har stjålet vores cigar, mobiltelefoner og sko. Og du kan lige så godt indrømme det. For vi to, vi har lige siddet og set det over på det fjernsyn derovre. Hvorfor har du stjålet vores ting? Fordi det ikke er jeres ting. Det er mine. Så er det jo dig, der er sabotøren. Og det er dig, der vil bestemme, hvordan man skal lege over i Hugolandet. Ja. Og det er dig, der vil bygge et stort dumt parkeringshus nede ved minigolfbanen. Ja. Og det er dig, der ikke vil have, at man skal plaske over i badlandet. Ja, det er nemlig rigtigt. Så er det jo dig, der er Dr. Træls. Mit navn er... Jeg er ligeglad med, hvad du hedder. For mig er du bare en dum Dr. Træls, der vil ødelægge Jesper Hus. Må jeg være fri? Jeg vil aldeles ikke ødelægge noget. Det kunne aldrig falde mig ind. Jeg vil forbedre Jesper Hus. Tag nu skiltene i Hugoland for eksempel. Hvis børn bare kan rende rundt og gøre, som de passer dem, så bliver der ballade. Og parkeringshuset på minigolfbanen, er der noget dejligt og en god parkeringsforhold. Alle voksne elsker det. Og al den støj og plaskeri i badeland, det er slut nu. Man kunne jo ikke engang høre sin mobiltelefon ringe. Og hvordan skal man så lave forretninger? Jeg har store planer for Jesper Hus. Hør bare, hvor skønt der kan blive. De kalder mig Dr. Træls, men jeg hader jungledyr. Med mindre de har halsbånd bundet om sin hals. De kalder mig Dr. Træls, men jeg er glad for jungledyr. Så længe du betaler penge for at kramme jungledyrs dyrbare pels. Velkommen til Jesper Hus, hvor arbejdsglæden spirer. Hvem gider glo på blomsterløg og grimme blomsterpiger? Slut med slendrian, nu må vi tænke ind i boksen. Så bliver vi Danmarks bedste feriested, hvis man er voksen. Børn er naturligvis også velkomne, hvis bare de tier stille. Den der rådne junglesug, der må vi kunne beskære. De vilde dyr skal i bur, så der bliver trygt at være. Vi må have styr på alting, så vi ikke taber penge. Men hvem kan kontrollere bregner eller abedrenge? Hvis jeg ikke kan, er der ingen, der kan. De kalder mig Dr. Træs, men jeg hader jungledyr. Med mindre det har halsbånd bundet om sin hals. Jeg kalder mig Dr. Træls, men jeg er glad for jungledyr. Så længe du betaler penge for at kramme jungledyrs dyrbare pels. Så vi kan konkurrere. Vi må sætte farten op og effektivisere. Alle sammen, vi må sætte prisen ned, så vi kan konkurrere. Vi må sætte farten op og effektivisere. Nu har I næsten lært det. Jeg har et tilbud til dig, som du ikke vil kunne afslå. Alt der giver underskud, kører jeg over med min gravkog. Jeg kunne spare meget ved at slukke al musik. Jeg siger bare i al stilfærdighed, at den slags er en uskik. De kalder mig Dr. Træls, men jeg hader jungledyr. Med mindre de har halsbånd bundet om sin hals. De kalder mig Dr. Træls, men jeg er glad for jungledyr. Så længe du betaler penge for at kramme jungledyrs dyrbare pels. Der kan I bare høre. Alle de voksne kommer til at elske det. Ja, voksne. Men hvad så med børnene og jungledyrene? De vil da meget hellere lege og plaske og spille minigolf.
Jeg tror du virkelig selv på, at Jesperhus bliver bedre på den måde? Så sandt som mit navn er... Dr. Trals! Lad mig bevise det for jer. Lad mig lave et fænomenalt show i Jesperhus til Halloween-åbning i efterårsferien. Det bliver en kæmpe succes. Alle de voksne vil elske det. Det lyder altså en lille smule skræmmende. Oh. Jamen, så er det måske meget godt til Halloween. Ja. Det er selvfølgelig rigtigt nok. Okay, du får lov til at lave et show til Halloween i efterårsferien. Det kommer vi til at fortryde.